Sí. Ja, det bliver introen. What up boys, velkommen til en video, jeg har glædet mig så. Jeg må ikke sige F-ord nu, der er ikke gået 30 sekunder, men jeg glæder mig sindssygt meget til at lave den her video her, fordi mine damer her, som I kan se på skærmen her, så har vi latterligt mange packs. Hele ugen har jeg legit bare gået og lavet SBC's og bare samlet op på packs, eller ligesom, ja, samlet på dem er vel det, man skal sige, så jeg kunne lave den her sådan lidt større pack opening nu her. Så hver 16 pakker, eller det vil sige, jeg har 16 pakker indtil videre, fordi jeg har jo også spillet lidt Division Rivals imens, så jeg rykkede faktisk op i anden division. Jeg nåede lige at rykke op i anden division, jeg mangler at vinde sådan en kamp, så det gjorde jeg lige her i går, så jeg kunne få præmier derfra. Så vi kan altså se, vi kan få her, hvad får vi her? Et pakke med sjældent spiller, en sjældent elektron spillerpakke og 10.000 coins. Jeg tror lige før, det er bare den, vi går med, fordi der får du selvfølgelig flere coins, men det er to untradable pakker, det er sådan lidt af. Her der får du lidt en sådan midt i det hele, men ved du hvad, jeg tror, vi går med den her. Det er to packs, 10.000 coins, og jeg kan sælge det der af pakkerne. Det vil jeg trods alt meget gerne. Så vi tager den anden division, rang 3. I mean, I'll take it. Det er nogle fine, decent, små rewards, vi lige får ved siden af. Så ja, det er nu 18 pakker, der skal åbnes. Og bare lige for at gøre det lidt ekstra vildt. Blandt de 18 pakker, vi kan se, der er selvfølgelig nogle lidt standard shit packs. Altså, der er sådan noget guldpakke, der er sådan noget, hvor jeg sådan en lille guldspillerpakke. Der er sådan en, hvor jeg får sådan, jeg tror, jeg får tre spillere, der er max 83 rated eller sådan noget. Så der er sådan nogle lidt shit packs, men der er til gengæld en rigtig, rigtig fed pack, som jeg glæder mig utrolig meget til at åbne. Det er selvfølgelig den, vi gemmer til sidst. Det er en hero pack. Jeg har lavet et BC, hvor man får en garanteret hero. Den glæder jeg mig fandme til at åbne. Så jeg er 18 pakker. Boys and girls. Som I selvfølgelig godt ved, så er der Rule Breakers kort ude. Og der er også ny Team of the Week. Jeg vil godt at kigge på det. Ikke at der er sådan noget helt specielt, men sådan en Rich James skulle da være meget nice at få. Marquinhos skulle være decent, Vinicius Jr., Carrasco. Der er lidt at vælge imellem i hvert fald. Så ja, jeg tænker faktisk ikke, vi skal spille mere tid, end vi bare skal komme igennem de pakker der. Lad os nu bare lige måske starte ud med nogle af de der lidt shit packs, som ja, vi alle sammen er lidt ligeglade med. Det kan være, der gemmer sig et eller andet spændende. Man ved jo aldrig, men jeg har min tvivl. Og den tvivl blev, ja, den blev lige understreget der i hvert fald. Jeg tænker, vi lige tager de her to. Det er den her ene, hvor jeg får en sjældent guldspiller på minimum 75. Altså, det kan jo være øst og vest. Altså, det havner i. Altså, det her to spillere, der er mellem 75 og 83. Så lad os bare lige holde for de to overstøde også. Fordi der altså, igen, det er ikke lige frem dem, jeg forventer, der kommer det vilde fra. Men lad os nu se alligevel, når spillet gider. Jesus Christ, jeg skal snart have mig en PlayStation 5. Er du sindssyg, mand? Det får jeg forhåbentlig snart. Faktisk om måske et par uger. Spændende. Det var jo et fucking trash, det der. Tror om et par uger, så sidder jeg her med en PlayStation 5. Kæft, det glæder mig til. Fordi det her, det er så frustrerende at sidde og køre igennem den her menu, og det bare tager 100 år. Så det er ikke engang, det er ikke jeres internet, der fucker, eller videoen, der lægger. Det er legit bare min PlayStation, der er røv langsomt. Så bare lige så I med på den i hvert fald. Men anyways, lad os komme ud og åbne den her pakke, lad os få det overstået også. Vi ved jo, så der ikke kan komme noget godt i den her, for det er max 83 rating. Lad os se, hvad der gemmer sig. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. En slakker. Ja, okay. Og nu begynder vi altså at steppe den lille smule op. Vi tager den her lille guldspillerpakke. Det må være lige teaseren, inden vi kommer ind, hvor det der, det bliver rigtig, rigtig sjovt. Og den her, der gemmer sig en rumænsk spiller. Ja, okay. En Stankiu. Ja, jeg tror, jeg siger no thank you. No thank you. Til okay, jeg prøvede. Okay, nu bliver det sjovt. Vi har en blandet sjældent spillerpakke. Den har vi faktisk haft et held med før her på kanalen. Hvor vi får 12 spillere i alt. 4 guld, 4 sølv, 4 bronze. Alle sammen med sjældne. Den her gang gemte der sig ikke noget helt specielt godt. Vi får Rodrigo. Rafinha. Jeg tror, det værste, han går vel ikke engang rigtig for noget. Men han er nok sådan en af de mest informed spillere i Premier League lige for tiden. Kunne også vel egentlig godt have kommet på Team of the Week. Men okay. Går han, altså igen, går han for noget? Nej, det gør han ikke engang. Okay. Hvad fanden havde jeg også regnet med, altså? Ja. Så tager vi den her, en lille Electrum spillerpakke. Igen. Potentielt et eller andet, der kunne lægge sig i. Eller ingenting. Eller ingenting. Okay. Hvad så med de her lille stjernespillerpakker? Electrum. Lad os se, hvad der gemmer sig. Hey, en inform! Oj! Nej! Jeg troede lige, det var Vinicius Junior. No fucking way, jeg så bare venstre midt, og så jeg vidste godt, at han er selvfølgelig venstre ving, men oh my god, jeg troede lige en sekund, det var Vinicius Junior.
fucking hell, jeg var ved, og jeg kunne bare mærke hjertet, det kom lige op i, så jeg ved halsen der, man, fuck, det havde været vildt ellers, men, well, ja, det var så faktisk ikke så vildt det her overhovedet, men, oh well, vi har en til de her stjernespillere pakke i Electrum, man kan sige, det har været vores bedste pakke indtil videre med en inform, og det var så, det er vel sommer, det er Birky, okay, det var ikke gerne sommer, nej, så havde det egentlig også været, så kunne jeg se, at det var et board. Oh well, ja, det vil være sjovt at sige, at de her packs har været særlig gode indtil videre, det har faktisk været fucking elendigt. Det tænker jeg på tide at lave om på nu, fordi nu kommer vi til de her pakker her, hvor der også faktisk er garanteret, at en af spillerne er plus, for eksempel her, der er garanteret plus 82 i rating, så altså, der må være lidt bedre chance for at få et eller andet i hvert fald, det satser vi på, lad os se, hvad vi får i den første pakke her, det er et board i hvert fald, engelsk, er det, det er Luke Shaw, ja. Ja, det er ikke særlig godt, nej, men ja, okay, det er der et eller andet i hvert fald, han går særlig gerne rigtig for noget, vi får Kovacic, Højbjerg også bare spiller der. De har en rating, men det er også fint faktisk, det passer mig helt fint, få dem ind i klubben, så kan jeg altid bruge dem til det SBC'er, det er jo også den måde, jeg har lavet alle de andre SBC's på, det er bare gemme på alle de der spillere, der bare højt rated, og så smide dem ind på et eller andet tidspunkt, så vi kan, lad os håbe, hvis det ikke er noget vanvittigt, vi får, så lad os i det mindste håbe, at det er bare noget, vi kan bruge til SBC'er. Vi kan se, den her gang får vi en... De Gea 4-4. Jeg skulle lige til at sige, hvis det der De Gea, hvordan har han så ikke walkout? Det er fordi, han er 84 rated. Jeg troede sådan straight up, han var sådan 7-88 eller sådan noget stadigvæk. 84 rated? Jeez. Okay, stakkels De Gea, man. Er der godt... han kunne godt være en af dem, der fik en winter upgrade. Let's be real. Han har fandme været god. Hvad hedder det? Første halvdelen af sæsonen indtil videre. Oh well, noget der ikke har været godt i hvert fald, det er de her packs her, men lad os håbe, det stepper en lille smule op. Vi tager den her sjældne Electrum spillerpakke 12, kort i alle 12 spillere, alle sammen sjældne, der skal komme et eller andet godt ud af det her. Der kommer et board, brasiliansk angriber, Gabriel Jesus, okay, igen, jeg tror ikke rigtig, han går for noget, men jeg har hørt fra mange, han faktisk skulle være sådan rimelig OP at bruge, så det kunne næsten være, at jeg skulle prøve at bygge den holdmand. Det kunne faktisk være meget sjovt på et tidspunkt, men det er også bare vildt, han går for sådan 2k nu, altså... Det her market crash, det er virkelig noget for sig. Jeg har aldrig oplevet noget lignende i alle mine år, hvor jeg har spillet FIFA. Det er faktisk ret vildt. Men lad os prøve at tage de her Jumbo guldpakker nu. Lad os prøve at mixe det lidt op. Nu får vi lidt andre kort end bare spillere i de her packs. Det kan være, at der der kom noget. Det gjorde der så ikke. Det er den forkerte brasilianske kantspiller fra Real Madrid, jeg får. Det er i hvert fald den forkerte, det der. 6 pakker tilbage, det har mildst talt været fucking skuffende, det her indtil videre. Men der er selvfølgelig mulighed for, at det kan nå at blive godt endnu. Vi får her i hvert fald heller ikke noget særlig godt. Fransk. Fofana. Ja. Nej. Det er bare skidt. Okay, nu har vi en stjerne. Nej, vi tager... hvad skulle man gøre? Ej, vi tager den mega pakket. Igen, der er garanteret 82 plus. Så kom nu lige med et eller andet EA. Kom så. Vi skal se et eller andet lækkert. Giv mig det her. Det bliver kun et board. Mkhitaryan. Ja, 83 rated. Roma. Man bliver så træt. Det er faktisk lidt vildt. Jeg føler egentlig, at mit pakker har været sådan okay. Men... Ja, det er vist faldet lidt af på det, den her video her, det kan vi vist roligt sige. Vi tager den her stjernespillerpakke blandet nu. Vi er egentlig på det punkt, hvor det eneste efter den her pakke, vi har tilbage. Oh my god, det er en fucking Libertadores-spiller. Ja, selvfølgelig er det det. Hold nu kæft, mand. Det eneste pakke, vi har tilbage nu, det er faktisk de to fra min Division Rivals Rewards. Og så er det så Hero-pakken, som ja, der skal virkelig ske et eller andet nu. Det er nu. Mere end nogensinde før. At vi skal have steppet det her en lille smule. Vi tager den her stjernespiller Electrum. Plus 80 er der minimum en garanteret spiller. Come on EA. Igen kun et board. Sig ikke, tror jeg vi får her. Ja, det er det. Well, det er sjovt, fordi jeg føler, at de her pakker, mens jeg lavede her på det seneste, så har jeg bare været ved at bygge sådan mit first owner Chelsea hold. Altså det er sådan, jeg føler bare, at jeg pakker. Så nu har jeg bare pakket med en D og Sig ikke her på det seneste. Altså noget der. Det kunne være sjovt at lave faktisk, men... Ja, det kunne også være sjovt at pakke nogle spillere, man rent faktisk kunne sælge for et eller andet, men nej, det er også fint nok, altså. Vi har to pakker nu, vi har 50k-pakken, vi gemmer selvfølgelig som sagt Hero-pakken til det allersidste, men lad os hoppe ud i den her 50k-pack. Let's go, come on, are you kidding me? 85 rated, jeg er så bad. Det er simpelthen det bedste, vi har fået indtil videre, det er faktisk det bedste, vi har fået. For helvede, altså. Kom nu lige lidt, ligger der et eller andet, der ligger en Griezmann, men han går nok ikke rigtig for noget heller, gør han det?
Han, okay, han går for et eller andet. Okay, så han er jo teknisk set vores bedste på, både ratingmæssigt, men også selvfølgelig i det, han går for. Så Maximan går sikkert ikke for en skid. Next. Martial går heller ikke rigtig for noget længere, men ja, okay. Nej, jeg kan ikke rigtig tælle den her pick-up, det kan jeg ikke. Og så har vi den altså, den allersidste, vores garanterede hero pick. Jeg ved ikke engang rigtig, hvad man kan få. Jeg ved bare, at Ginola nok er det bedste, man kan få, så ja, lad os gøre det. Lad os åbne den. Lad os se, hvad vi får. Det bliver simpelthen, lol, er det Ole? Vi får Ole Gunnar Solskjær. Ole's at the wheel, boys and girls. Så pakker vi fucking Ole Gunnar Solskjær. Hvor er det bare grineren. My man står bare og danser af muligt bare sådan på toppen og sådan noget der. Hvis jeg var United fan, jeg havde været fucking pissed over at se ham i pakken. Men okay, vi får ham. Jeg ved ikke engang, hvad går han derude for, hvis man kunne have solgt ham. Oh wow, han går faktisk for sådan alligevel en lille smule. 150k måske, ish, deromkring. Og min kort er vel egentlig også okay, han mangler bare lidt fysik. Det skal jeg prøve. Jeg skal bruge det kort her, simpelthen bare fordi det er Ole. Ole set the wheel, let's fucking go. Vi tager det. Og så var det faktisk også alt, der var at komme efter i den her video her, mine damer og herrer. Vi lavede en pack-opening, en stor pack-opening. Jeg havde virkelig set frem til det, og det var, for hvad her er det, var fucking elendigt. Og det var virkelig, virkelig dårligt. Så ja, sådan er det. Det er ikke så meget at gøre ved. Selv hero-packen var sådan lidt, ja, altså, well, okay, jeg ved så ikke, hvad man rigtig kan få ellers, der skulle have været decent, men ja, det var sgu lidt skuffende. Så jeg håber, hvis det var det til næste uge, jeg bliver med at lave det her. Jeg synes, det er sjovt, bare sådan en fredagspakkeåbning her, hvor jeg egentlig bare i løbet af ugen ser, hvor mange SBC's jeg kan nå at lave. Det er selvfølgelig ikke alle sammen, jeg når at lave, men man laver nogle hister her, og hvis der er et eller andet special, f.eks. ligesom en garanteret hero pack, jamen, så åbner jeg også bare dem. Så ja, I kan se frem til det næste uge i hvert fald. Lad os håbe, det bliver bedre til den tid i hvert fald. Men ja, andet er der så ikke at sige for nu, end selvfølgelig som altid. Tusind tak, fordi I smider alt sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.